Fuck, det er lige bærs! Kør! Altså, vi skal fange sæler på, mand. Hold nu din fucking kæft. Jamen, det er fucking farligt, mand. Nej, det er. Hold din kæft. Vi har ikke nogen. Hold nu kæft med de sæler. Jamen, hallo, et gammelt kinesisk ordsprog siger, at du ikke må klaske en myg på din vens pande med en øks. Fuck er det for noget? Jamen, han har jo egentlig ret. Hold din fucking kæft, man. Giv mig den der pistol. Og du får den stadig ro. Så er der bare flere penge til os andre. Ja, man. Kør for helvede, så skal vi bare væk fra dem nu. Fuck. Hey. Shit. Fucking godt lavet alligevel. Ja, for helvede, så skal vi bare væk nu. Hvor har vi dem? Er du? Så får du en lille ro. Okay. Øj, man. Vi er væk fra dem. Jeg er ikke med os. Nu er drømmet her. Hvad, mand? Så er der penge, Så er mand. der krav med penge til os, mand. Få fucking penge for der ham der China-fyr der, mand. Så kan du fucking lære det, mand. Du bliver så buttfuck nu, det er helt sindssygt.